Det er meget let at sætte på. Så er der nogle strips herude i siderne. Jeg ved, hvad man vil lige op sådan her. Ups. Så er det meget smart. Hvis man kun lægger én person, så kan man lade det der ligge. Desværre skal man betjene apparaterne her. Den cirkulerer vandet over, der sidder et filter, et stort sedimentfilter herovre. Derovre, der sidder hovedpersonen på jet 1. Den tæver jeg nu. Og heroppe, når man ligger i bassinet, så kan man skrue på den her. Så kommer der mere drøn på. Det er ret praktisk. Så kan man justere simpelthen. Der er rimelig mange dyser hele vejen her. Den lille af den kører på fuld tryk. Det giver rigtig god massage i skulder og nakke og ryg. Og også lidt hernede på lår og benene og under fødderne. Så prøver jeg at tænde for den anden person, der egentlig også sidder med hovedet dernede og benene her. Det er jet 2. Og der er det samme system, hvor man kan dreje over på siden. Nu har jeg skruet lidt ned på den her skruerlotte her. Ja, så kan man... Jeg prøver lige at slukke for etteren. De her dyser, der sidder her, den kan man simpelthen få fat i at dreje på. Så man kan også simpelthen man kan justere på de enkelte dyser med ringene af vores. Jeg prøver at vise det på den her, for eksempel, den kan vi se. Nu har jeg gjort den svagere. Nu laver jeg den stærkere. Nu kan jeg så skrue lidt ned på den, hvis jeg... Nu har jeg skruet ned på alle de her tre. Nu skruer jeg op igen. Og det kan man gøre med rigtig mange af det. Ja, altså. Men det var også den bedste og stærkeste smag, jeg kunne finde. Det er en kinesisk producent, og den er der nogle stykker af. Så kan man også få massage hernede fra. Nu kan man se, nu starter det her. Så nu er der rigtig godt gang i hele Fenores. Så er der springvand heroppe. Mange med her. Så er der springvand. Så er det 11 års bare på strømmen. Jeg tager som regel blød massage i starten i nogle minutter. Og så tager jeg måske 5-10 minutter med fuld tryk på massagen. Og bagefter kan man ligge i vandet og lade den bare køre meget stille og roligt. Eller slappe af og slet ikke noget massage. Og så om aftenen. Men så kan man sætte lys på, så kommer der sådan forskellige farvet lys ind over det hele. Jeg ved ikke rigtig, hvor varmt vandet egentlig kan blive, men jeg har det varmet op typisk til 34 grader. Og det passer perfekt. Og så er der strømforbruget. Det kan du læse om. Og så er der rengøring. Det er en helt anden historie. Og den kører med ozonrengøring løbende. Jeg hælder nogle gange Himalaya-salt i, for at give det lidt mineraler, så... Her vises vandstanden. Nu er jeg så ved at fylde vand i. Jeg bruger et osmoseanlæg. Snupper vandet fra udendørs vandhanen. Og spildvandet det kører over i en dunk. Det rene vand det kører op i spanden. Men ellers skal vi se her, at her er hoveddyserne til hovedpersonen i spagen, og der er også dyser til benene. Her kan vi se, at der er nogle dyser til fødderne og benene til hovedpersonen. Og her kan der sidde et barn, vil jeg sige, eller en lille person. Og hernede, der er lidt cirkulationsventiler. Og her det er så til benene til den anden person, der sidder parallelt med den første person eller hovedpersonen,
Og her er næsten lige så gode dyser. Næsten lige så gode. Og her der er betjeningspanelet, det her. Der kan man lave lidt af hvert. Og jeg har købt en model, der også kan spille musik. Er det formligt og thrill?